Du kender mig. Du ved, hvad jeg vil smage. Du sætter pris på forspil, der starter fra bunden. Fortæl mig noget frækt og hold dig ikke tilbage. Du lægger dine læber ved mit øre, stemme og tempo klar til en afdæmpet smør. Du vil ønske dine egne inderste lyster kunne føre, men du ved godt, hvilke frække ord jeg har brug for at høre. For baby, talk, nerdy to me, spil ikke dine ord på min ansigtskurver. Fortæl mig om de grønne marker i Windows XP. Fortæl mig om de stærkeste grafikkort og CPU'er. Fortæl mig, at i fremtiden bliver e-sport vores største eksport. Fortæl mig, hvorfor man altid skal have et dedikeret bundkort. Og fortæl mig, at du har oprettet dit eget rum på Discord. Talk nerdy to me. Fortæl mig om din browsers søgehistorik. Forkæl mig med dit kategoriserede bogmærke skik. Fortæl mig, at du har været på 4chan som en online gladiator. Og fortæl mig om dengang, der var noget, der hed Netscape Navigator. Tag mig til mit happy place. Det dengang, hvor sociale medier kun hed ICQ, Arto og MySpace. Lad dine fingre løbe over din smartphones skærm og slå alle ikoner til som en blå digital sværm. Og læg din telefon imellem os på et aftalte sted. For du ved, jeg synes, det er så frækt, når Google lytter med. Så lad være med at pakke det sammen, og lad være med at tøve. Husk på, at efter 25 år har vi stadigvæk vindrar på prøve. Talk nerdy to me, og du ved, det giver mig det største sus, når du tager min hånd og fortæller mig, at det eneste, jeg har brug for, er Linux. Spil ikke dine ord på at fortælle mig, at den er stor. Bare vis mig i øret og sig, din computer har flere RAM end din brors. Talk nerdy to me. Put bind for mine øjne, så jeg ikke kan se. Fortæl mig, hvorfor Ringenes Herre er verdens bedste trilogi. Men fortæl mig det kun ved brug af ChatGPT. Lad mig høre den kunstige intelligens spontane stemme. Belære mig om al den teknologi, folk har lyst til at glemme. Om alle de folk, der har deres online personer om halsen som et reb. Og alle, der går rundt med wifi hotspots på slæb. Lad mig blive mindet om, at engang var internettet kun noget, der kom ud af en væg. Talk nerdy. Fortæl mig. Bit for bit, byte for byte. Fortæl mig det helt koldt og hårdt. Dengang det var blinkende hvidt på sort. Før dengang, hvor styresystemer styrede os. Dengang, hvor alt du havde brug for i dit liv var DOS. Jeg ved godt, det kun er mig, du tænker. Jeg ved godt, din tålmodighed bliver en bombe, der er ved at springe. Og du siger, at du står godt, hvorfor jeg har været single til det. Baby, jeg ved det godt, men før vi knaller, kan du så ikke lige sige det igen denne gang i nuller og et-tæller. Tak skal du have.